Så det vores forsøg gik ud på, at vi havde en hel masse husholdningsvarer og madvarer, og vi vil gerne undersøge, hvad deres forskellige pH var. Så det hele handler om syre og baser. Og syre var noget, som kunne afgive en hydron. Så hvis vi har en hydrogenklorid, det er en syre, det er en stærk syre. Og de her reaktioner foregår i vandlige miljø, så der er vand til stede til at modtage de her hydroner. Så vores hoved er løst fundet til klorid, det er meget reaktivt, så den hopper over til vores vand, og den er en oxonium-ion. Og så har vi vores klorid tilbage. Så vores saltsyre gennem vand, og den er en oxonium-ion og en klorid-ion. Så en syre, så her er det syren, og i det her tilfælde er vores vand basen. Så en syre skal altid have en base til at give den her hydron. Hvis man har en H+, vi kalder det en hydron. Man kan også slutte op på den her måde, hvor man bare laver, at den dissocierer til en hydron og en klorid. Men faktisk er der altid vand til stede. Det er vand, der hopper på vandet. Man kan forestille sig, at vandet er ligesom en lille hest, hvor vores hydron leder på den. Den bruger den bare til at overføre de her hydroner på den. Så den her sidder fast på de her elektroner, som er oppe i toppen af sådan en vandmolekyl. Men det er meget løsbundet, så den kan godt reagere med andre ting, så det er derfor, at syre kan ætse. Fordi den er klar til at overføre de her hydrogener. Det var den ene. Hvis vi havde en anden syre, som en H2SO4, det er sådan en svovlsyre. Og hvis den dissocierer, så får man først en hydron, og så får vi afgivet den næste hydron. Så hver gang der er noget, som kan smide en hydron, så er det en syre. Og hvis man kan modtage en hydron, så er det en base. Og de her H+, eller oxonium-ioner, de er også gode til at lede strøm. Og det er det, vi gør, når vi bruger, det er det, vi undersøger, når vi bruger en pH-meter. Fordi i den her pH-meter, der er sådan nogle 2 elektroder, og de kan måle spændingen imellem elektroderne. Og det er, hvor meget strøm passerer fra den ene elektrode til den anden. Så hvis der er flere af de her oxonium-ioner, så er spændingen højere, og så vil det tal, den viser, være højere. Og den laver så spændingen om til koncentration. Så den her måler koncentrationen af vores oxonium-ion, og så laver den om til pH. Det regner det om til pH for os. Ja, vi har de her 2 former, vi bruger, og den her bruger. Så hvis den her kommer, vi har vores pH, er lige med minus log logaritmen af vores koncentration af vores oxonium-ion. Hvis det er en stærkere syre, så er der flere af de her H+, eller oxonium-ioner, så er det her tal større, og vi tager en minus log, så pH bliver mindre.
Vi kan også gøre det, at koncentrationen kan blive regnet ud fra, hvis vi har 10 opløftet i den negative pH-værdi, så kan vi også få koncentrationen lige med det samme. I M. I M. Følgeformen, så står der M. Er det så mol? Og mol, det er, nej, det er mol per liter. Det er M. M, det er molaritet, og det er det samme som mol per liter. Det er en enhed for koncentration. Så når vi regner pH, så er det bare koncentrationen af de her hydroner. Og en ting til, at hvis vi har vand, jeg sagde at vand heroppe var som base. Vand er en amfolyt. Det kan både være en base. Ja. Amfolyt. Og den vand kan være en syre og en base. Så når vand kan være både en syre og en base, så kan vand også reagere med sig selv. Så hvis vi har H2O, H2O, ja, så vi har vand som syre og vand som base, så overfører vandet den ene proton, eller hydron, og så har man en OH-. Så koncentrationen af det her giver pH, og vi har OH, det er basedelen. Og i den her reaktion er koncentrationen af det her altid 10 i minus 7 og 10 i minus 7. Og når vi ganger de her to ting sammen, koncentrationen af oxonium og koncentrationen af vores hydroxid, så giver det altid 10 opløftet i minus 14. Og det er derfor, vi har en pH-skala på 14. Fordi på grund af den her reaktion, fordi 10 i minus 7 gange 10 i minus 7 giver 10 i minus 14. Så hvis vi tog almindelig vand og sætte det i en formel her, så vi har vores pH af minus log i det her, så vi siger pH af minus log af vores koncentration, som er 10 i minus 7. Log og 10 går ud med hinanden. Ja, så det er ligesom plus og minus går ud med hinanden, og gange dividere går ud med hinanden. Log og 10 opløftninger går ud med hinanden. Så er man efterladt med minus 7, men er efterladt med minus 7, og det giver 7. Så derfor er vand, hvis det ikke er andre ting i, neutral. Det er lige midt i skalaen. Hvis man havde en højere koncentration her, hvis vi havde en koncentration på 10 i minus 2, hvis det var vores koncentration, og vi satte den ind, pH er lige med 10, minus log er 10 og opløft til minus 2, går de ud med hinanden, så er man efterladt med 2. Så kan man se, at det er en meget lav pH, men koncentrationen er højere. 10 minus 2 betyder bare, at man har et 10-tal, og man rykker decimalet, så det er faktisk 0,1. Hvor her var der 10 minus 7, så man skulle rykke den 7 gange, så den er meget mindre. Og det er det eneste, det gik ud på i vores forsøg her, var at lære at bruge sådan et apparat her. Så vi havde en hel masse forskellige væsker. Vi havde hvad havde vi? Vi havde citronsaft, vi havde appelsinjuice, vi havde øl, vi havde dansvand, eddikesyre, lagereddike. Vi havde alle mulige forskellige ting, og så målte vi bare pH'erne af de forskellige ting. Vi fandt ud af, hvad pH'en var, satte den ind her, så kunne vi regne ud af koncentrationen af vores almindelige husholdningsvarer, og så kunne vi snakke om, hvorfor nogle ting var sur. Det kan også ligesom i vores citronsaft og vores appelsinjuice og æblejuice, så har de altså citronsyre i. Så var pH'en omkring de der 2,2. Så havde vi også afspændingsmiddel, og det er lavet af citronsyre, så det var også omkring 2,2. Ja.
Så er det 2,0. Eddikesyre, det er fordi det er en eddike, fordi det er en eddike, og eddike er en etansyre. Jeg kan lige tegne det op. Vi starter med vores etan. Vi starter med en etan, og så skal vi lave det om til en etansyre. Det er en etansyre, det er eddike. Her er en carboxylgruppe og en etan. Så det hedder etansyre, eller eddike. Så det er den her H, som kan hoppe af. Så hvis man har en vandmolekyle, så har vi en syre og en base. Så får vi vores og en OH-, og så har vi vores oxonium herovre. Så her er syren og dens korresponderende base. Det er en etansyre. Det her er en acetat. Ja. Så en ting, man skal lægge mærke til, er, at de stærke syrer, de giver alle deres hydroner. Men når der er en organisk syre, den er lavet på en organisk molekyle, så er det en svag syre, så har man en ligevægt imellem de to ting. Så i en blanding vil der være nogle af vores acetater, og der vil være nogle etansyre. Så det vil være en balance mellem de to, hvor den her løber helt til enden, og vi kan ikke gå den anden vej igen. Men vores etansyre, det gør sådan noget som vores lagereddike og balsamic eddike og vores eddikesyre til kaffemaskinen. Det gør, at det er derfor, den er sur. Vores citronsyre har en anden formel, og så er der ting som myresyre og nogle andre organiske syre. Men det kan man måske komme lidt ind, hvis I siger, at vi har målt lidt på citron, og det er fordi, der er en organisk syre i. Og man kan sige, at vores afløbsrens er lavet af natriumhydroxid. Ja, vores afløbsrens er lavet af nogle natriumhydroxidpiller, og når de går i opløsning, så får man den Na+ og en OH-. Så er den her OH-gruppe, der er ikke så mange OH+ til stede. Der er flere OH-, derfor er den højere op på vores pH-skala. Og jeg læste noget lidt sjovt, det hedder, at jeg altid troede, at baser, de var sådan, de følte lidt slimet, ikke? Også lidt sæbeagtigt. Og jeg troede altid, at det var fordi, det var selve basen, som var slimeagtig. Men når der er en stærk base, og man rører det med ens fingre, så går det ind i og reagerer med ens hud, og fedtstofferne i ens hud. Og ligesom i Fight Club, hvor man kan lave sæbe ud af fosterfedt, ikke også? Så reagerer den med fedtstofferne i vores hud, og ens hud bliver omdannet til sæbe. Så det er derfor, det føler glat. Det er ikke rigtig basen, som er glat. Det er fordi, den laver en reaktion med vores hud, som gør det til en lille overflade af sæbe. Det er sådan lidt klart. Men det er derfor, at stærke baser, de er glatte. Eller baser, de er glatte. Vi har 2 tilbage, og den kan vi godt nå